Mørket maler dig uendelig. Her er København i 1761. Hvis man kigger på Fouriers model eller Fouriers diagram, er man i Danmark og i København selvfølgelig også i første stadium helt op til 1800-tallet. Og første stadium medfører altså, at man havde en arbejdsfordeling eller arbejdsstyrkens fordeling, hvor at den primære sektor helt klart var størst, som man også kan se her. Og hvor at den sekundære og den tertiære var markant mindre. Hvis man kigger på den demografiske transitionsmodel i tidsperioden 1750 til 1800-tallet, vil man også kunne se, at man i Danmark befandt sig i fase 1, og det kan man se med, at der var meget høj dødsrate og meget høj fødselsrate. Og grunden til, at der var meget høj fødselsrate, var fordi, at der var meget, meget, meget høj børnedødelighed. Så man fik altså mange børn for at sikre sig, at der var nogen, som overlevede til voksenalderen. Og det gjorde man også, fordi at børn var meget vigtige, fordi de var gode som arbejdskraft, og fordi at det var en eller anden form for forsikring til, at man også kunne brødfødes som gammel. Og grunden til, at der var meget høj dødsrate, det er fordi, at man havde ikke midler til at bekæmpe forskellige epidemier. Altså ens modstandskraft var meget dårlig over for forskellige epidemier og sygdomme. Og så også på grund af sult. Altså man havde ikke nogen penge, og det var man havde meget ustabil og begrænset fødevareforsyning. Hvis man kigger på Fouriers anden periode, eller andet stadium, der går det fra det første stadium, hvor det var den primære sektor, altså ude på landet, som dominerede til helt klart en mere dominant sekundær sektor, altså behandling af råvarer, som især også var på fabrikker. Og i forbindelse med urbaniseringen, som også skete i andet stadium, eller i tredje fase, hvis man kigger på den demografiske transition, der flytter folk ind til byerne, og det er også meget fordi, at fabrikkerne især lå inde ved byerne, som hvis man kan se, her har vi et kort over København, som det ser ud i dag. Og fordi folk ikke ville rejse så langt, når de skulle på job hver dag, så blev der selvfølgelig bygget mere. Man kan tydeligt se, at det er meget mere struktureret gader, og det var fabriksarbejdernes boliger her især. En anden stor grund til at der kom mange mennesker ind i byen, altså urbaniseringen, var selvfølgelig også på grund af industrialiseringen. Altså at man fik effektiviseret landbruget, sådan så at der kun nu skulle bruges mange flere folk ved maskinerne til at styre maskinerne, men knap så mange ude på landet, fordi at der havde man ligesom fået maskiner til at gøre det hurtigere og bedre. Og en anden grund er også, at en af de sidste grunde, der er selvfølgelig mange forskellige faktorer, men at man fik fri handel inde i købstaderne, hvilket selvfølgelig også gjorde, at der kom mange flere udefra, som ville købe og handle og sælge, sådan så at man er nødt til at udvide til ude for voldene også, fordi ellers så ville der være for trængt. Og så vil jeg godt lige vise et sjovt lille billede, jeg har fundet, hvor man kan hive i den her. Den går fra, det er så Københavns udvikling fra 1846 til 2011, altså det tidligste, som de så har opdateret fra i dag af. Så hvis man hiver i den her, så kan man så se udviklingen stille og roligt. Der kan man også godt se, hvordan der stille og roligt kommer bebyggelse uden for voldene, og voldene simpelthen bliver fjernet til sidst. Og så i dag. Fase 4 indtræder, når fødselsraten er nogenlunde lige så konstant som dødsraten. Altså der bliver født lige så mange, som der dør. Og det kan man så også se, det kan jeg lige vise her, at det er her i fase 4. Og selvfølgelig vil dødsraten aldrig kunne komme helt ned på 0, så det er faktisk på en af de mindste stadier, fordi at man jo altid vil dø i sidste ende. Men der er mange færre, der dør af voldsomme sygdomme, som man gjorde herinde i fase 3 og 2 og 1. Nu har jeg fundet den her frem, og der kan man så se en udvikling i beskæftigelse på hovederhverv her fra 1950 til 2010. Og der kan man tydeligt se, at landbrug, fiskeri og råstofudvinding, altså den primære, der er selvfølgelig også andre primære her, går fra 35%, som var den højeste der, til i 2010 at kun være nede på 3%, som er altså den laveste her i 2010. Imens at offentlige tjenesteydelser går fra 9% til